Denne video handler om Michael Polanyi, manden som står bag teorien om tavs viden. En stor del af din kommende viden som social- og sundhedshjælper indeholder en tavs dimension. Altså har du en viden om, hvordan du udfører handlinger, som er svært at italesætte. Michael Polanyi er uddannet læge og filosof. Polanyi er kendt for begrebet talt knowen, oversat til dansk tavs viden. Polanyi benævner tavs viden som en kropslig viden, altså en praktisk handling. Vi kan se på nogle kropslige handlinger fra vores dagligdag. Det kan være at cykle, eller at gå, eller at løbe. Vi kan for eksempel forklare i detaljer, hvordan man cykler. Vi skal for eksempel holde hænderne på styret, vi skal træde i pedalerne, og vi kan standse ved at trykke på bremsen. Men hvordan forklarer vi, hvordan man holder balancen? Det er svært at sige. Vi tænker nemlig ikke over, hvordan vi holder balancen, for ellers ville vi falde. Vi gør det bare, uden at tænke over det. Det er netop dette aspekt, Polanyi benævner som tavs viden. Enkelte dele af erfaringer og handlinger, som repræsenterer den tavse dimension af viden. Tavs viden består altså af 2 led. Dele smelter sammen i et samlet billede, og dermed afsløres en kvalitet, som de separate enkeltdele ikke besidder hver for sig. Således demonstrerer Polanyi rigtigheden i hans udsagn. We know more than we can tell. På dansk, vi ved mere end vi kan sige. Det betegner grundlaget for den tavse viden. Viden vi altså ikke kan videreformidle, fordi den er tavs, og består af en helhed, der er underlagt videreformidling, kun kan komme ud fra forklaring om enkeltdele. Du har nu set og hørt en kort beskrivelse af Michael Polanyis teori om tavs viden. Du skal nu tale med din sidemand om situationer fra din praktik, hvor det er svært at forklare eller sætte ord på, hvorfor du handlede som